Ja. Så 10, 9, 8 og så på 0 fyrer jeg af, ikke? Yes. Undskyld. Nu har I lige været vidne til prøvesprængningen af vores vulkan, som vi jo fyrer af her i efterårsferien for at markere kridttidens endeligt, dinosaurernes uddøen og muligheden for pattedyrene for at udvikle sig. Vi har bygget en vulkan, som er Danmarks største og sikkert også eneste, og den er bygget op med det, man laver sprængstof af. Opskriften er hemmelig, men den er meget effektfuld, og når det er ikke så meget vind som i dag, så vi ser en lava strøm op i 100 meters højde. Så I kan glæde jer til at opleve Danmarks største vulkan i udbrud. Vi har sendt en advarsel afsted til alle fly, der flyver over Clinton i efterårsferien. Lige nu der arbejder vi bare med at gøre afslutningen lidt mere effektfuld. Så glæd jer! Slut nu, Daniel.